Velkommen til afsnit nummer 100 af På Tur med Klan. Og afsnit på nummer 100 på Tur med Klan, jamen det laver vi lidt anderledes. Vi laver sådan et tilbageblik af de her afsnit, som vi har sendt ud tidligere. Og som noget helt særligt, jamen så har vi faktisk fundet noget i gemmerne. For det var jo sådan, at vi startede faktisk med at optage film længe inden vi lagde ting ud på YouTube. Ja, så nu får vi lov til at lave et tilbageblik. Dennis han har været så sød, at han har klippet det her sammen. Så det er faktisk første gang, jeg får lov til at se nogle af de her klip, som jeg måske ikke har set i en små 10 års tid. Så, eller mere faktisk. Faktisk mere end de 10 år. Ja, man kan sige, at de første afsnit, vi lavede, det var jo noget, vi lavede til vores familie. Fordi at vi gerne ville vise dem, hvad det egentlig var, vi lavede i sommerferien. Fordi de er ikke sejlere, og vi havde egentlig lidt svært ved at forklare, hvad det var, det gik ud på. Så lad os prøve at se det første klip her. Så er vi startet på vores ferie. 3 uger på vej mod det sydfynske øhav. Altså, det er jo ikke rigtig sommerferievejr, men vi satser på, at i løbet af ferien skal det nok komme. Vi får en lille tur i vores nye båd. Hvis man kigger, når man maser sig igennem her, så kommer man ud i den store kahyt. Gud, ja, det var spændende. Det her vi opholder os mest af tiden. Og det er også her, de voksne de sover. Vi laver mad. Herude, der sidder dem, jeg er ude at sejle med. Min dejlige kæreste Sasha. Og Klaas sidder der også. Ej, hvor han smiler. Det var vores første tur i Maxi, eller det var ikke vores første tur i Maxi 84'eren. Det var vores første sommerferie i Maxi 84'erne, og det var tilbage i maj måned 2010. Og maj måned i 2010 var faktisk en rigtig kold måned. Jeg tror, vi havde... altså om natten var den ned til 3 grader. Ja. Og det var så hundekoldt. Men vi var, altså det var den første gang, at vi skulle på en rigtig tur. Vi havde sat destinationen til det sydfynske, fordi der havde vi hørt, at det var der, man tog hen, når man havde en båd. Så der tænkte vi, så sejlede vi også derhen. Så det var meget hyggeligt. Det var i hvert fald en start, og det skal lige siges, med de 3 grader, der var ikke noget varme på båden. Det var os, der blev pakket bare en smule ind. Ja. Men jeg tror, der kommer noget mere om det nu. Ja, lad os prøve at se, hvad det næste klip det er. Så har vi sovet den første nat i båden i Rødvig. Og det har været en stille og rolig nat. Det er blæst lidt udenfor. Og hvad hedder det? Ja, midt på natten, der blev vi væk af lille Klaas. Fordi der syntes han, det var meget, meget koldt, og det var det altså også. Så fik vi tændt varmeblæseren, den har så kørt hele natten nu, og det gør det lidt lækkert inde i båden. Nu sidder Klaas og får lidt morgenmad, noget dejlig havregrød. Og mor, hun er gået til bageren for at hente morgenbrød. Og Der var der varmeblæser. så i dag skal vi ud og gå en lang tur og hygge os. Ja, det var hundekoldt. Jeg kan bare huske, at vi frøs simpelthen så meget, og vi havde egentlig ikke tænkt over, fordi når man tager på sommerferie, så tænker man, at det skal være varmt, ikke? Men jeg kan huske, at Klaas, vi blev nødt til at lade ham sove om natten i, flyverdragt, inde i båden, og så med vanter på. Dyner og vanter og ekstra tæpper og alt muligt andet, for at han netop slet ikke skulle fryse lige så meget, som vi gjorde, fordi han var jo kun... Mit bedste bud er, at han har været halvanden. Han har været 15 måneder præcis, ja. Så det var koldt. Det var hundekoldt. Vi havde den her varmeblæser, og den har vi faktisk endnu. Det er en billig en, som var købt i Harald Nyborg. Og den har med kørt mange timer. Heldigvis var Maxi 84 ikke så stor en båd, så det var forholdsvis nem at varme op, men altså, man kan godt høre allerede på mig i det her klip, at jeg er allerede blevet forkølet. Det er fortsat, men det er jo lige meget. Vi var sådan ret unge og fortrøstningsfulde, og nu skulle vi på eventyr. Og det synes jeg egentlig også, vi kom. Det gjorde vi.
Godt. Lad os prøve at se det næste klip. Det er sådan lidt, som egentlig beskriver sådan lidt med, vores tilgang til det at sejle med børn. Jeg glæder mig til. Okay, det er godt, at du kunne bruge hovedet til noget fornuftigt. Super. Nu forsvandt jeg. Klaas, han har heldigvis aldrig rigtig været pyldret, når han har slået sig. Det er altså utroligt, hvad sådan et barn kan holde til. Og Klaas har aldrig rigtig hylet over, at hvis han har slået sig, det har været mest, hvis han har været utilfreds over noget, som han synes, vi skulle gøre for ham. Men altså, man kan sige, vores, i og med Klaas, han kun var 1,5 år på det her tidspunkt, vi har egentlig aldrig nogensinde været utrygge ved at have ham med. Det er, synes jeg, at have små børn med, det er ligesom at have små børn med derhjemme. Ja, og det vi gjorde, det var jo selvfølgelig redningsvest på ham, så snart han var Så snart han var ude i cockpit eller ude på fordækket, jamen så var han i sin redningsvest, og så havde vi altså også livlinen på ham, der hang fast et eller andet sted på båden. Og så tumlede han, som børn gør i den der 1,5 års alderen. Altså det, falder og snubler, og så kommer der en skæv bølge, og så snubler man lidt mere, men der skulle ikke noget til, så kom smilet igen, og så var der jo fest over at sidde og kigge ud på det der store vand, der var omkring ham, omkring båden. Ja, altså jeg synes, man lærer jo ligesom, og det synes jeg, man gør som forældre, ikke? Det er det der, man har altid uanset hvad, om du er i gang med noget andet, så har du altid et øje på det her barn, ikke? Og vi brugte, som man kan se i klippet, der kan man se, at vi har en line på Klaas, ikke? Og det gjorde vi egentlig bare for, at han, ikke fordi vi var bange for, at han faldt i vandet, fordi at, det var egentlig ikke så bekymret for, det var mest bare, så at vi styr på, hvor langt han gik. Og så gav det også en tryghed, ikke? Ja. Så kunne man ligesom hive fat i, nu skal du ikke gå derhen. Ligesom, det lyder lidt som en hund, men det kan man ikke helt sige, men det er jo i bund og grund det samme, ligesom hvis du holder hunden i korte snore. Det er lidt det samme. Men det er et menneskebarn, så selvfølgelig er det ikke det samme. Nej. Så at have et lille barn med i en båd, synes jeg ikke er mere farligt, end at have et lille barn med i nærheden af en swimmingpool. Nej. Du skal bare holde øje med dem. Så skal det nok gå. Det kan godt være bare, at det lille barn falder i vandet, også i swimmingpoolen, ikke? Så samler du det op. Men hvis du ikke holder øje med det, så er det der ulykkerne sker. Det næste klip, det handler også om, det er lidt det der med at, have børn med. Der er ikke rigtig noget lyd på, fordi jo, der er noget vindstøj, men det er ikke særlig meget ved. Da vi var afsted, så sejlede vi til Langeland og lå blæste inde i Rudkøbing. Og så tog vi færgen over til Strynø. Og der blev vi simpelthen så godt modtaget. Det gjorde vi i hvert fald. Det var en ganske almindelig hverdag der i slutningen af maj måned, og da vi kom 2 voksne med et lille barn, så tror jeg også godt, de måske havde tænkt, at vi var måske kommende tilflyttere, så vi blev taget imod med åbne arme derhenne. Det var sådan lidt med det der med, at jeg er jo sådan en, der er lidt historisk interesseret, og jeg havde aldrig været på Strynø før, så jeg sådan, er der en, der kan fortælle os noget historie op, en lille lokale købmand? Og altså, jamen, vi fik at vide, at I kan komme hen på skolen, og altså, vi fik luksuspakken, så det føltes lidt ligesom i bund og grund at være royal, da vi ankom på Strynø. Så det var vores første øbesøg sammen i bund og grund på sådan en lille, hyggelig dansk ø. Ja, og det man egentlig kan sige med at have de her små børn med, det er jo, at det er sådan lidt en samtale starter, ikke? Altså, det er bare naturligt, man har lyst til at det her lille barn, ikke? Og måske har vi været nogle steder, hvor at det ikke har været så normalt, men så har man den her ting at ligesom være fælles om, og så det er jo en god måde ligesom at komme ind i en god samtale på, så vi har egentlig vi har simpelthen haft nogle gode oplevelser med det. Det har vi i hvert fald, og det med barn, der vil jeg sige, at det er jo en små 15 års tid siden det her, og dengang, der oplevede vi i hvert fald, at der var ikke lige så mange børnefamilier ude at sejle, i hvert fald ikke småbørnsfamilier.
Så en gang med så er det også lidt, altså selvfølgelig har jeg da set andre i de godt og vel snart 25 år, jeg har sejlet som løssejler, men det var faktisk her, jeg oplevede for første gang ligesom at have den her med, man følte sig sådan lidt, man følte sig meget ung i flokken, og der vil jeg sige, det har ændret sig gevaldigt på de her 15 års tid. Nu ser vi mange flere småbørnsfamilier, vi stod i hvert fald på mange flere småbørnsfamilier derude, så det har også vendt sig en lille smule, så det kan også godt være, det er derfor, at nogle af de reaktioner, vi fik de første par år, var simpelthen nærmest en positiv overrasket for andre mennesker, når de så os komme med os som familie. Ja. Det næste klip, jeg har taget med, det er, vi blev... Altså, vi har altid vidst, at vi skulle sejle, ikke? Men det næste klip, jeg har taget med, det er fra året efter. Vi havde jo, det første år tog vi afsted 3 uger, og fandt ud af, det kan vi godt. Vi kan godt leve i den lille båd i 3 uger. Vi synes faktisk, at vi kunne have lavet længere tid, for vi synes, det var så fantastisk. Så selvfølgelig skulle vi også afsted året efter. Og der kom vi afsted lidt senere på året, og der var det altså også lidt varmere. Og Claes er blevet en lille bitte smule større, men jeg synes stadigvæk, at vi ser gevaldigt unge ud. Så vil jeg i hvert fald præsentere os for den nyeste båd i familien. Den her lille båd, den hedder Kvik. Den har godt nok en påhængsmotor, men i dag kører den på brudmotor. Og så kommer de sejlende herind i havneindløbet. Det er jo en af de største havne, vi kommer i. Nu må jeg lige... Hej Claes, skal du vinke? Hej! Sådan. Så er vi selv inde i selve havnen. Den kæmpe store havn her. Det er nemlig Nyord havn. Nyord er en lille ø nord for Møn. Skøn ø. Men nu efter... Ja. En af de ting, som jeg... Altså, når man har de her børn med, og det er egentlig uanset alder, så synes jeg, at det er vigtigt at sige, at sejladsen har egentlig på en eller anden måde... Vi har ikke taget hensyn til at have Claes med, men det har stadigvæk foregået på hans præmisser. Ja. Så vi har prøvet at involvere ham i de ting, han har haft lyst til, men vi har ikke tvunget ham til at involvere sig i sejladsen, hvis ikke det var det, han havde lyst til. Når de er så små, som Claes er på det tidspunkt der må jeg så have været 2,5 år. Altså, der følger de bare med. Og så prøvede vi at give ham nogle oplevelser, som andre børn måske ikke har fået. Ud i naturen. Ud at se. Ja. Det år, der tog vi til, hvad hedder det? Det har været Smålandsfarvandet. Smålandsfarvandet, ja. Ja. Vi havde jo sejlet lige forbi året inden, og tænkt, gud, der er der også mange flotte steder her. Nu drøner vi jo bare igennem. Lad os prøve at udnytte det. Og jeg synes faktisk, det blev en ret fed ferie. Den næste, det er noget, som vi også har tænkt over. Det er faktisk grunden til, at vi havde købt den her gummibåd. Det er i dag søndag den 31.7. og klokken den er 12:15 middag. Og som ser, så er det stadigvæk blik. Hvis det larmer lidt, så er det fordi, at vi alle sammen, inklusiv klapvognen og pusletasken, er i Kvik. Og så skal vi herind til Askø nu. Så nu sejler vi. Så sejler vi væk fra båden nu. Hej, Klagen. Kan du vinke, Claes? Kan du sige farvel til båden? Hej, siger Claes. Hej båd. Ja, hej. Nå. Ja, lige siden at jeg begyndte i hvert fald at sejle tursejlads, så har jeg egentlig altid haft lysten til at lægge vanker. Ja. Det er egentlig altid trukket i mig, den her, jeg synes på en måde, det er mere rigtigt for mig. Og det her år, der tog vi mod til os, og Så blev det Anker, det må være øst for Askø. Det, der ikke er med i nogle af klippene, men det er faktisk en lille sød historie derindefra, det er, at vi ankommer inde på Askø, tager jo selvfølgelig vores første gummibåd Kvik op på land, og er ligesom i gang. Dennis han står i gang med at, ligesom at få foldet klapvognen ud af det hele, og så sidder der en sød ældre herre. Mit bedste bud var, at han var godt oppe i 70'erne, og han fortalte mig om, at han altså hele sin barndom og ungdom og det hele kom i det samme sommerhus, der var lige en par 100 meter inde i land. Og så sagde han, at det var første gang, han nogensinde havde set en sejlbåd ankre
lige præcis der, hvor vi lå. Så han var sådan lidt, er I helt sikre på, at man kan ankre der? Og vi var jo unge og naive, så vi bare sådan, ja, ingen problemer. Vi har en fed dag inde på øen for gået rundt for besøgt, jeg tror det er Lilleø, der ligger lige nord for. Og så kommer vi tilbage til båden, det bliver eftermiddag, der er stadigvæk vindstille, det er virkelig fantastisk. Og så hen imod aftentid, så får vi lige taget bad ude bagved, og grunden til at jeg kan huske det var fordi, når man tager bad ude på agterdæk, det ved man koger vand og blander det lidt for lige at blive skyllet, og Sønneke blev skyllet, så var det at cirka, mit bedste bud er 150 meter fra os, der lå en, jeg kan ikke huske om det var fransk eller hollandsk båd med en flok unge mænd. Det tror du fejl af den ø, fordi på Askø her, grunden til at han spørger, om der er nogen der, fordi vi ligger absurd langt væk fra land af, fordi i virkeligheden, vi var helt nye. Så det var jo slet ikke nogen andre plads. Vi lå bare sådan i teorien i læ af øen, men altså vi lå måske 200 meter fra land af. Så der var virkelig helt langt ind til land, ikke? Så han troede faktisk, vi var gået på grund. Fordi der var også lavet, men Maxien, den stikker jo kun, jeg kan ikke huske, 1,5 meter, tror jeg. Ja, deromkring. Men det der så sker, det er jo så, efter vi så har været i bad og aftentid ligesom ved at komme, så lige pludselig så kommer der, jeg kan ikke huske om det er en tordenby, eller om det bare er en by med noget vind i. Og i dag vil jeg godt indrømme det. Jeg vil nok ikke indrømme det inden for det første døgns tid, eller det tror jeg heller ikke Dennis han turde fortælle mig. Da det kom lige og blæste om aftenen, der mit bedste bud var, at vi rykkede os et godt stykke fra anker. Vi lå i hvert fald ikke efter den regnby det samme sted som der, hvor vi havde lagt os. Så det var måske også der, hvor at Dennis han var, hvad skal man sige, galant nok til at fortælle om situationen, når Klaas og jeg vi var ombord. Og så senere hen har han godt turde indrømme det, og derfor har vi måske også senere hen tænkt mere på, hvad skal der til, for at et anker det holder godt, når man ligger for anker. Ja, fordi man kan sige, i Maxien, der havde vi ikke sådan det bedste ankergrej, ikke? Og jeg tror faktisk, i den tordenby, der drev vi 100 meter. Heldigvis drev vi jo væk fra øen af, så det var jo meget heldigt, så vi drev ikke på grund. Men altså, der var slet ikke noget at bide. Efter tordenbyen, ingen problemer. Det næste, klip, det handler faktisk også lidt om det her med vejret. Det er sådan optakten til en nat på Omø. Lad os se her. Ej, det er faktisk ret godt kamera her. Vi håber, at færgen kommer ind. Den vil give lidt læg. Kommer til at blæse. Ja, det ved jeg ikke, hvad det kommer til at blæse. I støden af knap 20 sekundmeter. Men det ser jo nærmest mildt ud nu. Det ved jeg ikke. Så kan man få en fornemmelse af det. Når man kigger på det sådan filmer, så ser det ikke så slemt ud. Så kan man måske ikke se fladet. Nej, det kan være svært at sådan ligesom at filme, hvor slemt vejret egentlig er. Det er godt nok en dårlig nat. Den nat glemmer jeg aldrig. Nej. Mit bedste bud var, at selvom vi havde lavet... Nej, jeg vil starte et andet sted. Lige før Dennis laver den her optagelse, så er der en sød, må jeg kalde ham ældre her, mit bedste bud, han har den alder, vi har nu. Han kom fra Vallensbæk Havn, og så talte vi sammen med ham, og så lå der også en hollandsk båd, og Dennis og ham fra Vallensbæk Havn og hollænderen, jamen de gik simpelthen rundt til samtlige både for ligesom at sådan sige, måske skal du lige have et tovværk på det, eller hvis vi lige binder et tovværk mellem de her to både, så ligger I måske lidt bedre, men der var jo hård vind ind i havnen, og det kom der. Jeg vil sige, på det her tidspunkt, hvor jeg filmer, der blæser det en del, men vindretningen, fordi vi havde flyttet båden, så den lå faktisk ret godt. Problemet er bare, at i løbet af natten, eller i løbet af aftenen, så drejede vi en lille bitte smule, og så lå vi bestemt ikke godt. Nej. Altså, jeg fik stort set ikke sovet hele den nat. Mit bedste bud var på, at vi lå hele tiden, og vi hørte tovværk, der sled, tovværk, der rev. Dennis var ude cirka en gang i timen for lige at tjekke tovværk ind til, jeg tror det var omkring 50-tiden. Der finder han et ekstra tovværk at få sat på, efter at vinden den er vendt og stabil derfra, at få sat ekstra tovværk på, sådan så de værste stød ligesom bliver forhindret. Den bedste måde, jeg kan beskrive den nat på, det er, at medmindre de har fået skiftet deres boldværk ud på broerne, så hvad skal man sige, de lodrette
stolper, eller hvad det hedder, altså de runde træstolper, hvor vi havde fortøjet rom inde på broen. Der vil jeg skyde på, at samtlige både, der lå der den nat, de havde så efterladt måske en halv til en hel centimeter, hvor du simpelthen kunne se, at tovværket havde skuret sig helt ind i træværket. Så det giver lidt et billede af, at det var en hård nat i den havn. Ja. Året efter, så var vi jo, nu har vi jo sejlet nogle år, så nu kunne vi godt begynde at kalde os rigtige sejlere. Så nu skulle vi på et lidt længere eventyr. Og jamen altså, det vi altid har gjort, det er, at vi drømmer om vinteren, og så sejler vi om sommeren, ikke? Så vi havde luret Anholt ud. Ja. Den var der mange, der havde talt om, og det er en ø. Jeg havde været der en gang før, og der var jeg kommet over med færgen. Så det er en ø, mange sejlere kender, men den ligger altså et stykke vej væk. Maxien, den sejler ikke særlig stærkt, men vi skulle derover. Så var der jo lige det der med, at når man har børn med, så er sådan en lang tur, den kan godt være lidt udfordrende. Lad os prøve at se her. Godmorgen. Så er vi ved at nærme os Anholt. En lang nat. Jeg er fuldstændig smadret. Jeg glæder mig meget til at komme ind i seng. Så skal vi være her nogle dage. Og det bliver også ret lækkert. Ja, det er alligevel lidt dejligt at vågne op til sådan en solopgang. Ja, altså natsejlads er virkelig smukt. Jeg har ikke det store imod natsejlads. Der er bare lige den eneste ting, som jeg synes er irriterende ved natsejlads, og det er, at det foregår om natten. Og jo ældre man bliver, så kan vi jo godt sige, at natsejlads, det er ikke altid lige den største drøm. Selv vi begge to har arbejdet med skiftende arbejdstider. Men det Dennis han gjorde den her gang, det var, fordi Claes, han var jo så nu omkring, han var i hvert fald over 3 år. Så jeg fik lov til at sove med Claes i løbet af natten, og så vil mit bedste bud er, at kort tid efter solen stod op, der har Dennis nok været nede og vække mig, sådan så han kunne ligge og slappe en lille smule af ude i cockpittet, sådan så jeg tog de sidste par timer, før vi ankom til Anholt. Så det var sådan, vi gjorde det. Men det er en lang tur til Anholt, når det er en Maxi 84, og når det er... Var det ikke for motor? Jeg synes, jeg kunne høre motoren. Jo, i det her klip, der er det sidste stykke på vej ind, så hele natten havde jeg sejlet for sejl. Man kan sige, jeg har ikke noget problem med at holde mig vågen om natten. Det har jeg egentlig aldrig haft, når jeg heller ikke har haft nattevagter. Problemet ligger dagen efter. Det er det der med at få vendt døgnet tilbage igen. Det synes jeg, der er hårdt, for jeg synes, det er ligesom at have tømmermænd, den dag. Så det er faktisk derfor, man ikke ser os, der er ret meget natsejlads. Det er simpelthen, fordi vi er så trætte dagen efter. Så vil vi hellere stå tidligt op. Ja, og så ligger der også en lille anden ting i det. Det var, at når Dennis så skulle ligge og sove efter sådan en natsejlads, jamen så var jeg jo egentlig talt med Claes ude af båden, fordi hvis Claes han begyndte at lege eller lave larm, så kunne Dennis i hvert fald ikke sove. Så derfor har I nok ikke set os på så mange natsejladser. Og så senere hen, så er vi jo bare blevet ældre. Ja. Men vi kan stadig godt tage natsejlads, når det er. Så har jeg et lille hyggeligt klip mere. Ja. Ja, i dag er lørdag den 14. juli 2012. Kollegerne er stået på skovtur. De holder lidt sommerferie og kigger ved at blive pumpet op på en alternativ måde. Men der er en dreng, der er meget stor af sig selv. Så må I selv vælge, hvad for en af dem det er. Nok mig. Ja. Jeg kan huske, at de første, ligesom du har talt om tidligere, de første mange år, vi sejlede, der så vi godt nok ikke mange sejlere på vores alder. Hvis vi gjorde det, så havde de i hvert fald ikke børn med. Dem vi så på vores alder, det var nogle gutter eksempelvis, som var afsted. Men på vores alder, der var der godt nok ikke mange. Det er fuldstændig ændret i dag. Ja. I dag er spektret meget bredere, og det er så dejligt. Det er skønt at se. Selv med at Claes nu er allerede godt inde i sin teenageår, så er der bare et eller andet, der trækker på mit smilebånd, når jeg ser, at der er de små størrelser, som der går rundt med redningsvester op på broerne. Det er et eller andet, der varmer simpelthen helt inde i hjertekuglen. Ja,
Vi har egentlig heller aldrig nogensinde haft mødt sure miner over, at vi har haft et lille barn med. Fordi det er klart, at når man sejler med et lille barn, så vil der være gråd og larm på sådan en båd. Og det larmer også mere, hvis man går hen over andre folks både. Men vi synes egentlig ikke, vi har mødt nogen sure miner, fordi altså, så er man godt nok også et dårligt menneske, hvis man bliver sur over et lille barn. Så selvfølgelig, det er fantastisk. Og det er dejligt at se, at der er så mange, der har købt en båd og føler, at det er en god måde at holde ferie på. Ja, så hvis en dag ser mig smile gå forbi sådan nogle små børn, så er der ikke noget mærkeligt i det. Det er simpelthen bare mig, der bliver glad helt ind i hjertekuglen, og giver mig minder tilbage om, fra Klaas han har været lille. Så det er skønne minder, og det er skønt at se. Så det er dejligt at se jer derude med børn. Yes. Og børnebørn. Nu er jeg faktisk lidt i tvivl om, hvad det næste klip det er. Lad os se, hvad det kan. Ja. I dag er det mandag, og mor er ude at shoppe i Malmø, og imens lider 2 drenge noget så skrækkeligt. Vi har været i alle butikker, der findes i Malmø, i hvert fald alle dem med tøj. Og nu håber vi på, at vi kan narre mor ned ad en anden gade, hvor der ikke er butikker. Er det godt, Klaas? Ja, vi skal ned i båden nu. Ja, vi skal ned i båden. Ja, det er den vej. Ja. Lige ud af båden. Ja, det er så den vej, ja. Men det er så det. Nej, det er den vej. Hvad for en vej er det så? Den der vej. Er det det? Den vej. Okay, mor, nu hænger. Hun fik nok ind i en tøjbutik. Er det en tøjbutik? Jeg ved det ikke, da hun har været inde i alle tøjbutikkerne. Nej, hvor står lige der? Der er en med ham Det er en skobutik. Der er en Nej, det er kun for piger. Som Klaas og jeg igennem årene har lidt, mens vi har ventet uden for butikker. Okay, den tror jeg gerne, jeg vil tage herfra. Det er rigtigt. Jeg er ikke så god til at købe tøj ind sådan i normalt, normalt løbende i løbet af året. Jeg er mere sådan en, der siger, nu er det sommerferie, nu er jeg i Sverige, hvis det er der, jeg er. Og så har jeg lidt, så vil jeg gerne have nogle shoppetimer. Og jeg vil godt indrømme, at da Klaas var mindre, jamen hvis jeg så tilbud på tøj på nogle af de størrelser, han skulle til at gro ind i, jamen så købte jeg meget af det. Jeg vil lige tage et helt andet år som eksempel. Klaas var blevet lidt ældre, og vi var godt oppe i Sverige. Og jeg var så væk i 3,5 timer, hvor jeg købte tøj. Og så kommer jeg ned, og Dennis han ser mig komme, og jeg vil godt indrømme, at jeg lignede en posedame. Altså jeg havde så mange poser i mine hænder, at jeg nærmest ikke engang selv kunne bære alt det, jeg købt. Og Dennis han går jo i sin sin søde jyske mode, og sådan rigtig ringer til sin mor og siger, hun har brugt alle vores penge på at købe tøj. Så det ender også med, at min svigermor, hun er så sød at ringe til mig og siger, hvad der er sket, og så siger jeg, ja, det er også rigtigt. Jeg har for 3500 købt 41 beklædningsgenstande til Klaas, plus over 10 stykker beklædningsgenstande til mig selv i tøj. Så ja, jeg har købt meget, men jeg kan også sige det som det er. Tøjet havde en 70-90% taget af prisen. Så da jeg kom hjem til Danmark igen, der var et enkelt t-shirt til Klaas, som jeg havde givet 14,95 eller 14,5 for, som jeg kunne købe for 250 kroner i en dansk tøjbutik. Så der har vi nok også sparet rigtig mange penge, som vi så kunne bruge på oplevelser i båden i stedet for. Men det er rigtigt. Jeg går shop amok, når jeg kommer til et sted, hvor der er god tilbud på tøj til mig. Og imens så lider vi andre, fordi at det virker som om, at du slet ikke, altså nu får du, der er ingen tvivl om, du har noget fornøjelse i at være ude og handle tøj. Og spare penge. Ja, og så heldigvis kan man så sige, at med årene, så har vi blevet bedre til at dele os lidt op, og så sige, jamen det er fint, Sasha, du må godt tage ud og gå shop amok, så kan Klaas og jeg blive nede om læ og se Netflix. Ja. Altså vi behøver ikke være alle sammen med til det hele. Nej. Yes. Så det er jo også noget, vi har lært det her med, at når du tager afsted på sommerferie, så skal man ikke sidde og gnide sig op af hinanden. Der er det her gamle udtryk, som jeg har lært for mange år siden, der hedder det her med, at når du er afsted på en sejlferie, jamen så båden den bliver en fod kortere for hver dag, og lige pludselig så gnider man op af hinanden, og så kommer der jo de her
små konflikter, der kan komme som familie. Så det er faktisk rigtig sundt i løbet af sommerferien, og så lige tage nogle timer, hvor man enten får lov til at gå en tur selv, eller hvor man lige kan få lov til at tage en lur et sted, hvor de andre ikke er. Så sådan lige sprede sig ud som familie, og så lige få noget alenetid, hvis man kan kalde det det. Det er det jo sådan set også. Ja. Jeg tror, lad mig se det næste klip her. Ja, jeg tror... Yes! Det er jo rigtigt. Det her, klip. Jeg begyndte jo at sejle rigtig meget match race på et tidspunkt, og blev grebet af det. Og jeg er blevet, jeg kan ikke huske, hvor gammel jeg er på det her tidspunkt. Det er i hvert fald noget, et spring, ikke? Og der kom jo det her GoPro, som var sådan et lille, eller som er et lille, vandtæt og hårdført kamera. Og så tænkte jeg, at jeg kunne bruge det her til at filme, fordi det var ret fedt. Så kunne man bruge, altså vi brugte det aktivt til at se, om vi kunne ændre nogle ting, ikke? Men det var også fedt at bare lave sådan nogle små ting. Så der købte vi det her GoPro. Og jeg vil skyde på, at det var faktisk de allerførste YouTube-klip, du lagde op, for at de kammerater, som du sejlede med fra KDY, så kunne de sidde og se deres videoer, og lige pludselig så var der jo ligesom action på det, og den kunne filme noget, som vi ikke kunne filme på det her lille kamera, vi engang havde fået fra min svigermor, fordi hun ville have billeder af sit barnebarn ekstra meget. Ja, altså man kan sige, kameraet på GoPro er rigtig, rigtig godt, men i starten var lyden ikke sådan specielt god, og det kan man måske også godt fornemme lidt her i det næste klip. Det var lidt i den spæde start. Så lad os kigge på, hvad det kan. Det er blevet en tradition at sejle båden til vores destination for sommerferien. Derved får vi længere tid på selve destinationen, og det virker rigtig godt for os. I år har vi besluttet os at sejle i Limfjorden, og fra Brøndby til Nykøbing Mors er der en tur på ca. 200 sømil. Jeg havde i år fået følgeskab af mine 2 gode venner fra min tid i søværnet, og vi havde besluttet os for at bruge en uge på at sejle fra Brøndby til Nykøbing Mors. Undervejs ville vi stoppe i Gilleleje, Anholt og Hals, for efter at slutte af på Mors. Der kan vi se, hvis I var dem, der var hurtigt til at kigge med, der er Maxi 84'eren blev skiftet ud med den nuværende Hanse 371'eren. Og lige netop nu, når vi sidder og optager det her i efteråret 2024, jamen så er det faktisk 10 års tid siden, at vi kom her i Hansen. Men du må fortælle, for det var dig, der var afsted der. Det var det, ja. Det var jo en tur, jeg havde. Altså, vi ville gerne til Limfjorden, og så havde jeg jo mine kammerater med. Det, jeg synes, der var sjovt i det her klip, det er jo, at det var jo det første, hvor vi begyndte at lægge ting op på YouTube. Det er vores reelle første sæson. Og grunden til, at vi gjorde det, det var jo, at vi havde opdaget, at der fandtes sejlerkanaler på YouTube. Der var den her ret store kanal, som hedder Dellers, som jeg overstod på hen over vinteren, ikke? Og nu havde jeg jo det her GoPro-kamera, ikke? Og så tænkte jeg, det kunne da egentlig være... Det kunne egentlig være fedt, fordi det er ret fedt at kombinere sådan ligesom 2 ting, ikke? Så har man det at sejle, men også det at filme, som var ret sjovt, ikke? Men man kan godt se, at det er en helt anden kvalitet, men det er jo fuldstændig umuligt at høre, hvad man siger, fordi jeg synes, at der skulle være musik ind over alle klip. Så det er umuligt at høre, hvad man siger. Det blev også redigeret i sådan et gratis program, ikke? Så det var, man kan også godt se teksten, det danser lidt. Så det var det spæde forsøg på et eller andet. Så der er sket lidt sidenhen. Altså, der kan man se det her som... til at starte med, vi var jo, Dennis var jo den, der klippede det allerførste sammen, og han var pavestolt. Og det fedeste, jeg har hørt bagefter, når jeg har hørt andre store kreatører, sådan nogle som Casey Neistat og noget i hans stil, jamen så siger han også, alle de skal kigge på deres allerførste video, når de siger til nogen, der gerne vil starte op. Fordi den første video, den er... forfærdelig. Det er bare ikke godt. Altså, du kan sige lige, hvad du har lyst til. Det er de færreste, der starter op med en god video, medmindre de virkelig har brugt tid til at sætte sig ind på det. Og det havde vi nok ikke gjort så meget i starten. Så det er sådan, man kan mærke tæerne, de sådan lige kravler ind under fødderne, når man ser det i dag. Men man skal jo starte et sted, og det var jo der, vi startede.
Så vi håber, vi også flytter os lidt siden da. Ja, man kan sige også i forhold til YouTube, dengang vi startede med det, vores klip var ret korte, altså, og dengang var, kutymen, at man lavede film. De skulle være, helst under 10 minutter. De måtte helst ikke komme over 10 minutter, fordi så gad folk ikke at kigge det. Og YouTube, det var rigtig meget noget med kattevideoer. Så det har jo ændret sig fuldstændig i forhold til de her professionelle, YouTube-produktioner, som kan være flere timer, som vi ser det i dag. Ja. Godt. Og så er der, altså man kan sige, nu begynder det mere og mere at ligne noget, som vi kender. Det kan man kunne se her, det næste klip. Så er vi tilbage, eller så har vi noget, der ligner. Der er melodien. Vi er en familie på 3, der har købt en sejlbåd, som vi elsker at sejle i. En idé om, at man ikke behøver at sejle op på den anden side af jorden for at opleve nye eventyr, sejler vi ud for at møde nye mennesker og smuk natur. Vores filosofi er, at de store oplevelser venter lige rundt om hjørnet. Tid til at tage på tur med Klan. Ja, det var i 2011. Det kan ikke helt passe. Det var ikke i 2011. Det bliver nødt til at være i 2015. Fordi i 2015, for det kan jeg se, hvor vi er henne, der er vi jo oppe i Limfjorden. Det vakse øje kunne måske se, at der var noget for Lyø der. Og det var så det år, hvor at Dennis i maj måned, før vi tog afsted, valgte simpelthen at lave en Facebook-gruppe. Eller ikke en Facebook-gruppe, lave Klans Facebook-gruppeside. Og du lavede sådan set også YouTube-kanal, altså ligesom lagde klar til det. Det Dennis han gjorde det første år, det var, at så snart vi havde været ude og filme, altså da vi var kommet hjem fra sommerferien, jamen så sad han og klippede det sammen, og så var det sådan sporadisk, når de var klippet færdige, at de blev lagt ud. Man kan jo godt sige, at når man lægger de allerførste videoer ud, og det var også vores tanke, det er jo stadig det, der er vores hovedgrund til at gøre det, og det er jo for, at familiemedlemmer kan se det. Jamen, altså, det første år, der nåede vi jo ikke over de 100 følgere overhovedet. Og alle siger, at de første 100 det er det letteste at få i verden. Men vi var der, og vi tænkte, nu lægger vi dem op, og hvis det flopper, jamen, så er det jo videoer, vi har liggende. Det er jo gode minder, der ligger derinde. Så. Jeg synes, det der er sjovt ved det her klip, det er jo, at man kan se, at i forhold til den måde, det er klippet på, men også i forhold til introen, der er jo ikke meget forskel. Altså, det er den samme stil, som vi kører med, nu, som vi gjorde dengang. Så vi har ligesom lagt os fast på noget, vi synes, vi godt kan lide. Små ændringer. Små ændringer, men stadigvæk er det den her måde, vi godt kan lide det på. Godt. Jeg tænker, det må være året efter, fordi i 2015, der havde vi jo GoPro-kameraet. Vi havde lagt det originale lille fotokamera, sådan der lavede de der optagelser, vi har set tidligere, hvor Claes var ret lille. Og så havde du investeret i det første Canon-kamera, kan jeg huske, den her tur. Ja, fordi da vi havde efter vi havde lavet det her GoPro, den her GoPro-sæson, så i løbet af vinteren, så er man jo en mand, ikke? Og så tænker man må ikke gå ned på udstyr. Så der blev man investeret, men der blev brugt nogle penge på et bedre kamera, og det var sådan noget med at kigge, hvad bruger andre, og så blev der også brugt penge på et program til at redigere i. Og det gjorde jeg simpelthen, fordi jeg synes faktisk, det var rigtig sjovt at lave de her film, og det gør jeg stadigvæk. Så vi har brugt nogle flere penge, og så lader vi os selvfølgelig inspirere andre, og prøver også nogle ting af, så man siger, hold da op, det her det er noget værd rod, ikke? Men vi gør jo, fordi vi synes, det er sjovt. Og det her næste eksempel, det er et eller andet, hvor vi sagde, hold da op, det ser fedt ud på YouTube, det skal vi da også prøve at lave. Lad os prøve at se den her. Gud, du har valgt. Det glæder jeg mig til at se. Ja. Det er klapvideoen. Det er klapvideoen, ja. Det var meget moderne det år, og mit bedste bud, det må være 2016. Ja. Det vil sige, at man lavede en blød intro, og så lige pludselig så kunne melodien være med til at give det, man kalder klapvideo. Og det er simpelthen ved, at du tager hånden helt op
ved kameraet, og så flytter du den, og så skal du klippe til den næste. Det vi er i gang med at gøre der, det er at gøre båden forårsklar. Det vil sige, at på cirka en lille minuts tid, jamen, så tager vi alt, hvad vi gør for, at klagen ligger på land, da årets sæsongest, eller den har overvintret på land, og så alt det her klargøring, vi gør med båden, indtil den reelt ligger sejlklar i vandet. Ja, jeg kan huske det her, altså, det her, det er jo bare noget, vi har hygget os med, fordi vi synes, det var sjovt, ikke? Det har taget absurd mange timer at lave det. Altså, man drømmer ikke om, hvor lang tid det tager, og folk synes jo bare, det er noget fjol, og det er det også. Men det var sjovt at lave, og det tog virkelig lang tid. Det er jo optaget hen over 3 måneder. Ja. Og så bruger man absurd lang tid på at klippe det, fordi det skal gerne passe med de her klap. Men det er sjovt. Jeg ved ikke, om jeg kan anbefale det, men det var sjovt at lave. Ja. Godt. Og jeg synes måske fordelen med det her, det er jo vores kanal. Vi bestemmer jo selv, hvad vi laver. Så vi laver det til os selv. Godt. Skal vi se her, hvad hedder det? Det næste klip, det handler lidt mere om at sejle. I dette afsnit prøver vi kræfter med at sejle i flere døgn i træk, men må give op på grund af træthed og vindstille. Han holdt ikke engang fast på sin drikkedunk, den lå bare i munden. Vi er en familie på 3, der har en båd, som vi elsker at sejle i. Med filosofien om, at de store oplevelser venter lige rundt om hjørnet, sejler vi ud for at møde dem. Det er tid til at tage på tur med Klan. Det handlede faktisk ikke særlig meget om at sejle det klip. Det gjorde det ikke. Men hvis I lægger mærke til det, så slutter den af med et droneklip. Fordi lige pludselig kom dronerne også, og var noget vi så, at de andre de benyttede sig af. Og dronen var lige også kommet til Danmark, så... Ja, der var kommet ned i en pris, hvor at man kunne være med. Plus at man kan godt se, at kvaliteten af det vi lægger op, det står noget skarpere, ikke? Og sådan har det jo været med årene, ikke? Altså, kameraerne er ikke blevet dyrere, men kvaliteten af dem er blevet bedre. Og i forhold til de helt første klip, så er det altså lidt mere rart for øjnene at se på noget i en høj kvalitet. Men er det kameraerne, der er afgørende for, om man laver noget ordentligt på YouTube? Nej. Fordi man kan sige, de første år, det hele handler om historien. Alt drejer sig om den her gode historie. Du kan optage det hele på en telefon, men historien kan godt forsvinde, mener jeg, hvis kvaliteten bliver for dårlig. Lad os nu sige, at der er enormt meget vindstøj ind over noget, så kan man stå og snakke og sige nogle rigtig gode ting, men hvis der er ingen, der kan høre det, så forsvinder historien. Eller hvis billedet er så uskarpt eller hoppende, så forsvinder historien også lidt. Så historien er altid et, og så bliver du nødt til at have et medie til at fortælle den her historie. Og det skal jo så også siges, at det har vi hørt helt til nogle af de allerstørste kanaler, og den ældste kanal, som der overhovedet er på markedet, de siger, hvor han har arbejdet professionelt, hvad er det nu, de hedder? Det er... det kan jeg ikke huske. Det er lige noget. Ja, men det, der er det gode ved dem, det er faktisk, at de udtaler sig om, fordi han har arbejdet professionelt med det, at optage lyd på en båd og få lys ordentligt ind, når du optager på en båd, det er altså en opgave, som der er en smule op ad bakke. Det, du kan udnytte dig af i forhold til lys, det er at benytte, når solen den er der, og så nyde det. Og den anden ting af det, det er simpelthen at... Og det der med vindstøj, det kommer man aldrig ud over, så man bliver simpelthen nødt til at sørge for at få noget ordentligt udstyr til at filme lyden. Så det
Det er faktisk en stor opgave, og ja, en gang imellem kommer vi hjem efter en sommerferie, har sagt et eller andet, på den grund virkelig klogt til kameraet, der passer rigtig godt ind i en historie, eller det passer ind til det, vi er i gang med at lave. Og så har vi bare et klip, hvor det eneste, man kan høre, det er bare den der lyd af vind i mikrofonen, og så er en, der bare står og... Ja. Og i de tilfælde, der dropper vi historien. Så siger vi havde en god historie, men der er ingen, der kan høre, hvad vi siger. Og så siger vi, så må vi bare finde på noget andet. Altså at springe den historie over. Godt. Nu ved jeg, at det næste klip, det handler lidt om sejlads. Godt nok kan vi ikke gå ud og sejle, men lad os lige se, hvad der sker. Vi står her ved kirken i Tyrkbakken. Og nu har vi normalt været her kun om sommeren, og der plejer der at være fuldstændig proppet hernede i havnen. Og næsten umuligt at få en plads. Sidste gang vi var her, der opgav vi, og så lå vi for anker udenfor. Men lige nu, der er vi 3 både, danske både hernede. Og mon ikke også, at det er det, de slutter med her i aften. Måske kun 2. Så det er ikke slemt. Vejret det er lidt kedeligt og trist her i dag. Det er rigtig efterårsvejr. Men det kan man godt arbejde sig ud af. Det er derfor, jeg har fået min hat på. Og nu ved jeg ikke helt præcis, hvordan jeg kommer op herfra. Hen over årene, der er vi begyndt at udnytte båden mere og mere. Altså vi udvider vores sæson. Og det gør vi jo, fordi vi kan jo rigtig, rigtig godt lide at sejle. Og båden, det er en dyr en. Den har kostet den her slump penge, ikke? Og vi synes faktisk, at det er fedt at sejle også i ydersæsonen. Og som man kan se, jeg ser på klippet, ikke? Når du kommer i ydersæsonen, så er der ikke problemer med at finde plads. Hen over årene kan man så se, at der er flere og flere, der begynder at udnytte deres både mere og mere. Vintersejlere, det er vi ikke endnu. Så langt er vi ikke. Det er der nogen, der er. Og jeg synes, det lyder ret spændende. Men vi er der ikke helt endnu. Det kommer nok på et tidspunkt. Godt. Hvad må så det næste afsnit? Jeg tror, vi rammer et... Jeg fik lige læst et enkelt ord. Den 2. juli kl. 15.07 går det galt. I forbindelse med ankring ved en klippe mister jeg orienteringen, og da jeg vil bakke ud fra den lille vig, rammer jeg et undersøgt skær med roret. Det paradoksale er, at jeg udmærket var klar over, der lå det undersøgske skær, for jeg havde været i vigen sidste år. Der er ingen tvivl om, at vi har fået store skader på vores ror. Men vi tager ikke vand ind, og båden kan styres. Så vi søger mod Oskarshamn, hvor der er et lille værft, som vi kan få noget hjælp hos. Jamen, nu står vi så på land, og vi har gået i flere dage sådan ligesom og prøve at spørge ind til, hvad er det der, hvad sker der? Altså, skal vi snart til at gå i gang med at reparere på det her ror, så vi kan komme videre, så vi kan sejle videre ud på den her ferie. Og de kører lidt frem og tilbage, og vi ikke rigtig kunne få nogle klare meldinger fra værftet. De har været søde nok til at hjælpe, men vi ikke rigtig fået nogle klare meldinger, og det skyldes højst sandsynligt, at de har travlt med alt muligt andet. Og der er reelt kun én mand, der arbejder her. Så i går, og der pludselig desuden er gået en forsikringssag i det, ikke? Så i går der fik vi melding, da vi var nede og spørge på værftet, hvad sker der, hvor lang tid forventer I skal bruge på at lave det her, så vi kan sejle videre. Og så siger de 2 til 3 uger. Og så blev jeg sgu noget langt i ansigtet, altså 2 til 3 uger. Jamen så er vores ferie jo slut. Altså, så har jeg ikke engang tid til at sejle båden hjem, fordi man kan sige 2 til 3 uger, ja, men så kan det så blive forsinket og sådan noget, ikke? Og hvordan bliver det lavet? Altså, er det en endelig løsning, eller er det en nødreparation? Så frem og tilbage, hvad gør vi nu? Altså, vi kan jo ikke blive her i 2 til 3 uger. Vi kan jo så efterlade båden og komme tilbage op efter nogle uger, og så sejle den hjem der, men det kræver så også, at man ligesom tager tid ud til det, for det er jo ikke lige en smuttur. Så løsningen det er simpelthen at smide båden op på en blokvogn og få den transporteret til Danmark. Og det er for egen regning. At man skal hive de her nogle 20.000 ud. Og det er der ikke noget at gøre ved. Fordi når den først er i Danmark, så er det helt lidt nemmere, ikke? Så skal jeg ikke bekymre mig om at skulle herop og have båden hjem på et tidspunkt.
Kunne man have sejlet videre med det her? Måske. Det ved jeg ikke. Jeg har ingen anelse om det, og derfor tør jeg ikke at gøre det. Jeg har ikke kunne få nogen klar udmelding fra værftet af, for de har simpelthen ikke tid til at hjælpe mig. De har alle mulige gang i alle mulige andre både. Så hvis de har sagt, jamen ved du hvad, vi kan sagtens lige nødreparere det her, ikke? Men jeg ved simpelthen ikke, hvor stor skaden er indvendigt, og jeg ved faktisk ikke, hvad man skal gøre. Altså belastninger i roret er jo enormt store, ikke, når man sejler for sejl. Så min frygt var, at når man begyndte at sejle, at den så ville begynde at æde yderligere bidder af den i, og som vil vanskeligt gøre styringen. For scenen, så er det sommeren 2018, og alle jer, der kan huske sommeren 2018, det var der, hvor vi i bund og grund havde en begyndende hedebølge fra tidlig forår til sen efterår. Og det her, det var i juli måned, at vi skulle have været helt oppe ved Stockholm, og de her optagelser, som I så her, det var ved Oskarshamn. Ja, altså der er rigtig mange, der har set det her, klip, og i de årene op, eller efterfølgende, der var der mange, der var hen og spørge til roret, ikke? Det var sindssygt hårdt, det her, det tog rigtig hårdt på mig mentalt, ikke? Og den her meget grundigt planlagte sommerferie, den blev bare hugget midt over på en klippe. Det var super frustrerende. Det hele, ikke? Og det var nogle trælse måneder, før at vi var klar igen. Kan man sige, at vi er blevet mere forsigtige? Ja, måske en smule. Jeg har i hvert fald respekt for klipperne, det havde jeg nu også den her gang, og måske sejler jeg nu med lidt større, sikkerhedsmargen. Men jeg vil sige, at vi tager stadigvæk på de her eventyr. Vi sejler stadigvæk ind steder, hvor andre ikke sejler ind. Fordi nogle gange så er der et eventyr derinde, men vi prøver hele tiden at have fokus på, hvordan, hvad kan der ske. Og så har jeg nok lært det der med, at jeg har fokus på, at vores ror, det stikker altså næsten lige så dybt som kølen. Og hvilket vil sige, at når man bakker, så er det enormt udsat. Så det har jeg bare lært. Og det man kan ligge i det her, og en erfaring vi i hvert fald har fået, det er, det her det er jo ikke en charterrejse, så hvis et flyselskab det går nedenom og hjem, jamen så får du en erstatning via en rejseforsikring. Det gør man jo ikke på en sejlbåd. Så vores erfaring der har i hvert fald været, at jamen, når man lige pludselig har en båd, der ligger i Sverige, og den skal transporteres til Danmark, fordi der er jo noget med, når du er i forskellige lande, så er der også forskelligt, hvordan man tager det op. Hvordan er forsikringsselskaberne? Hvordan er det sted, hvor du er landet henne? Der er så mange visser, at der ikke bare er sådan et, jamen det er lidt ligesom, når din bil går i stykker, så får du bare lige lov til at have en lånebil imens. Fordi jeg stod jo i Danmark, da det her klip det blev optaget, og der var rigtig mange af mine kolleger, for jeg var jo stadig på arbejde, der ligesom sagde, jamen så får I da bare en lånebåd. Og jeg sådan, har sejlet lang tid nok og kender til sejlads, der vil jeg også sige, en lånebåd. Så det er mere at sige det her, der er en kalkuleret risiko, hvor man nok også bliver nødt til at have nogle penge liggende på kistebunden, sådan så når man står i den her situation, jamen så kan man sige, jamen vi valgte så at sige, vi tager båden tilbage til Danmark, og ja, vi betalte selv for transporten. De var super søde, dem der transporterede os, men vi valgte selv at betale for at få den transporteret tilbage til Danmark i nærheden, hvor vi var. En af de ting, der faktisk kom ud af det her med, at vi havde båden oppe og nede, så fik vi den i vandet igen sidst på sæsonen. Så vi var jo åbenbart ikke færdige med at tage risikoer. Så det medførte faktisk også, at vi valgte at lade båden ligge i vandet. Hele den vinter. Fordi at nu er den jo lige kommet i vandet, og så gad vi simpelthen ikke til at gå i gang med at pille mast på, og vi havde jo klaret det hele, mens den stod på land, for den stod på land i ret mange måneder. Så tænkte vi, ved du hvad, undersøg. Lad den blive i vandet, og så ser vi, hvad der sker. Og det næste klip, det handler det lidt om. Det er så første sejltur efter at have ligget i vinteren. Og hvad er vores erfaringer så med at ligge om vinteren? Jamen altså, det har jo stort set ikke været vinter. Der har været nogle enkelte dage med frost, så det er svært at sige. Vi havde vores sådan en propel til at holde det isfrit, og den fik vi aldrig i brug, fordi der kommer aldrig noget is overhovedet i vores havn. Fugt nede i båden, det havde vi heller ikke problemer med overhovedet. Det er det samme som hvis den lå på land.
Vi gjorde det, at en gang om ugen, der var vi nede og kigge til den, om der var noget, og det var der ikke. Men det var på en måde, det var en god undskyldning for at komme ned på havnen, ikke? Og så havde man ligesom et mål for at gå ned, og så kunne man lige sidde nede i båden og kigge lidt, og måske lige lave nogle små ting. Ja, altså, der er flere, der tænker, jamen er I ikke bekymret for, at jeres båd synker om vinteren? Og så kan man så sige til dem, er du ikke bekymret for, at din båd synker om sommeren? Fordi det kan den altså lige så godt. En misvedligeholdt båd er ligeglad med, hvad sæsonen er. Det er klart, at der kan være noget med nogle frostsprængninger og sådan noget, men det tager man jo selvfølgelig højde for, således at man ikke sprænger et eller andet, så der kan komme vand ind. Jeg vil påstå, at du er lige så udsat for skader, hvis du står på land. Hvis din båd står på noget stativ, som er dårligt vedligeholdt, så kan den også risikere at vælte og gå i stykker. Men du kan også, når du står på land, risikere at stå ved siden af en båd, som har et dårligt, vedligeholdt bådstativ, som vælter over i dig, og så går du altså også i stykker. Det sker der altså ikke på når man ligger i vandet. Der er nogle ting, man skal tænke på, og så skal det nok gå. Vi har ikke haft vores båd op af vandet om vinteren sidenhen. Den eneste ikke positive reaktion, jeg har fået på det, det var, at der var en vinter, hvor der var nogle både, som der kom til skade her i Køge Bugt. Og det var når jeg gik ind og kiggede på det og tjekkede op på det, jamen så var det, at der var en havn, hvor man ikke havde fået læst sig igennem, hvad var der en A-havn, og hvad var der en B-havn. Så sådan nogle ting skal man selvfølgelig også have styr på. Det er ikke bare at lade den ligge på sin egen plads, det er at undersøge, hvordan forholdene de er, og forsikringsforholdene og alle de andre ting. Man skal lige være hele vejen igennem, men vi har i hvert fald fundet ud af for os, at det er altså den bedste løsning for os. Og så er det klart, at så siger man, jamen der kommer nogle kraftige storme om vinteren. Ja, men sidenhen, at naturen har rykket sig noget, så kommer der også kraftige storme om sommeren. Så man skal generelt bare have styr på. Så det eneste, man skal tænke på, det er, at hvis der kommer en eller anden storm, jamen så tager du ekstraordinært ned og kigger på båden, ud over den der ene gang om ugen, du bare laver check-up på, om alt er, som det skal være. Ja. Den næste, det er sådan en, og det er nok ikke alle, der kan huske, hvordan det her var. Men det her, synes jeg, er et godt tilbageblik på det. 2020, det blev et mærkeligt år. Det blev året, hvor det blev normalt at gå med sådan en her rundt i gaden. Det blev også et år, hvor der var en masse begrænsninger i forhold til, hvad man kunne og hvad man kunne i bund og grund kunne tillade sig. Men vi var selvfølgelig ude at sejle og opleve en masse ting. Det kan I opleve fra på søndag af, og så de mange næste søndage frem. Ja, jeg kan altså næsten slet ikke huske den tid, hvor vi var så begrænset, at vi skulle rende rundt med de masker der. Det er svært at huske. Det er altså ikke ret mange år tilbage. Nej, det er det ikke. Men det gav jo også noget. Fordi det gav jo også en form for oplevelser. Vi var jo sådan lidt, jamen det var jo i 2020 i marts måned, det blev lukket ned. Og påsken den lå i april måned. Og vi var sådan lidt, jamen båden var jo klar, vi var klar, vi havde gjort det hele klar. Og så var det sådan rigtig, jamen man kan jo ikke rigtig noget. Så måden vi løste på det år i 2020, det var, at vi lå simpelthen og ringede rundt til havnefoderne for ligesom at sige, der var alt det her med, der skal være lukket af og alt muligt. Må vi ikke? Og så var der nogle af de lidt større havne, der ligesom sagde, jamen altså, vi kan ikke garantere, at toilet og bad er åbne. Så hvis I vil ligge her, så kan der jo være mangler, og der kan også være at komme nogle restriktioner, de ikke engang kendte til endnu, fordi der kom jo restriktioner på følgende hinanden. Så det lykkedes os alligevel at komme på påskeferie. Selvfølgelig det her med, at så skulle vi jo lige pludselig holde afstand, men det var også en oplevelse. Ja, vi fandt ud af det, det gjorde vi alle sammen. Det der kom ud af coronaen, det var jo, at der var absurd mange, der købte båd. Efterfølgende, jeg kan huske, at vi talte med nogen der i 2020, som gerne ville købe en båd, men det var umuligt, for hver gang de var ude og kigge på den, så var den allerede solgt med det samme. Og der kan man så sige, at markedet har vendt nu igen, og nu er det, nu er der masser af både til salg. Man kan jo sige, at vi ligesom startede derop med at sige, at da vi startede med at sejle, der var jo børnefamilien ikke så meget at se på. Så kom Havana-bølgen, og i bund og grund, da Havana-bølgen var på toppen, der kom covid-bølgen, som der så gjorde, at de sidste par år, jamen, der har været rigtig mange ude på søen. Og ja, når du har en top, jamen, så kommer der jo en effekt, som der selvfølgelig også sige. Så jeg vil sige lige nu, hvis man er interesseret i sejlbåd eller noget, så er det nu, man skal slå til. Yes. Så har jeg en lille klip her, der viser lidt om, hvad vi går og hygger med. Det er nok mere en nutid, men... Ja, lad os se, hvad det er.
Det er vores yndlingsplads. Strøbjede. Mm-hmm. Vi har alle det her lidt særlige sted. Et sted, man vender tilbage til gang på gang. Det behøver ikke at være et særligt eksotisk sted eller ligge langt væk. Bare et sted, du nyder at være. Jeg har været mange steder. For os er det Ankerpladsen ved Strøby. Her på Ankerpladsen er tiden ikke vigtig, og alting kommer ned i tempo. Det er et sted, hvor brætspil bliver fundet frem igen. Og et sted, man bare kan sidde og kigge ud over vandet, samtidig på, at man spekulerer på, hvor heldig man er. Vi er blevet bidt af den her ankerbille. Altså, i hvert fald, jeg kan slet ikke få nok af at lægge for anker. Og hvis jeg kunne slippe for at komme i havn, så vil jeg gøre det. Hver ting har sin fordel, men jeg synes virkelig, det der med at lægge for anker, det er virkelig mig. Jeg elsker det. Elsker det. Ja, jamen der er fordele ved at ligge i havn, og der er fordele ved at ligge ude for anker. Det hele er en del af sejloplevelsen, og det er virkelig skønt. Så anker er bare dejligt. Ja. Det man så også kan sige om alt det her, det er, nu har vi jo lagt video op i en små 10 års tid på YouTube. Vi har Facebook-gruppen, og for en del års tid siden, der var vi i Holbæk Fjord, og sent ved aftentid, da solen var ved at gå ned i den her efterårsferie, vi var afsted, skulle Dennis lige op og fylde vand på båden. Og Dennis han er oppe og fylde vand på båden, imens jeg er ved at få børste tænder på Klaas og få rommen til at blive puttet. Og så kommer Dennis ned, og så siger han sætningen: der var en, der talte til mig op på... Han ser vores videoer. Og jeg vil godt sige, at der stod man jo så lidt og sådan... Ja, altså det må... Jeg tror, vores bedste reaktion det er at forklare lidt, ligesom når en musiker for første gang får høre sit eget musikstykke blive spillet i radioen. Det var lidt den der... Ej, hvor hyggeligt. Hvor sjovt. Man kan sige, med det her klip, som var det sidste, så kan vi sige, hvad byder vores fremtid på i forhold til YouTube-kanalen? Og det er, vi fortsætter, så længe vi synes, det er sjovt, fordi det er derfor, vi gør det. Vi synes det faktisk, det er ret sjovt at lave de her film. Så fortsætter vi. Ja. Det vi nok ikke kommer til at se så meget mere, det er Klaas. Ja. Klaas han er blevet så gammel, han har egentlig ikke rigtig lyst til at være med på de her film. Han kommer lige ind som ugens gæst, indimellem ikke, men han skal have lov til at passe, sit eget liv. Det er nemlig det. Og for lige at vende tilbage til det her med, at en gang så er der nogen, der genkender os ude i havnene. Dennis og jeg, vi er jo nok af natur introverte, men kom endelig og sige hej, og hvor er det hyggeligt at hilse på alle jer andre sejlere derude. Her i sommer, jamen, jeg vil ikke engang sige, hvor hen oppe i Sverige lige nu, men du vil sige, hvor det er henne, for så får man afsløret, hvor vi kommer hen. Men vi sejlede i virkeligheden i et sund op i Sverige, et godt stykke op i Sverige, op i Skærgården, og der var nogen, hvor de simpelthen hilste på os, imens vi passerede hinanden ind i den her smalle kanal. Så kom ind og sig hej. Altså, vi sejler ligesom jer, så vi hyggesnakker, ligesom alle os andre. Så vi bliver stadigvæk overrasket over, når nogen der siger, nå, der kommer Klan, eller er det ikke jer fra Klan af, for det kan vi ikke helt forstå endnu. Og det er ikke fordi, vi på nogen måde vil være uhyggeligt, vi bliver bare overrasket over. Vi synes, det er så hyggeligt, og at vi har det her lille sammenhold om, fordi i bund og grund handler det jo bare om, at vi elsker at lave det samme. En af de ting, som vi også godt kan lide ved at filme, det er, hvis vi kan inspirere bare én eneste person til at, måske komme på vandet, måske ligge for anker, måske tage et eller andet sted hen, som vi har været, jamen så er det hele værd. Og så har jeg jo lidt det her med, at jeg vil godt indrømme, at jeg har jo ikke det fulde tid, og jeg bund og grund skulle sejle derude. Det kunne godt være, at jeg måske skulle have et duelighedsbevis, og nu må I ikke slå mig ihjel, alle jer, der har det, fordi jeg er bare ærlig om det. Men jeg vil godt indrømme, at et par års tid efter, vi jo begyndte at sende de her videoer afsted, da jeg så støder på en af de personer, jeg ser allermest op til som løssejler, altså en af de rigtig gode gamle hunde i gården, da han ligesom kom hen og gav mig det kompliment og sagt, hvor er det godt, det I laver, så vil jeg godt indrømme, at der var jeg ved at eksplodere inde i mig selv. Altså, jeg kan ikke få et større kompliment for en virkelig erfaren sejler, når man får komplimenter for, at vi laver de her små videoer på nettet. Så tusind tak til dig, Laursen. Det vil jeg aldrig nogensinde glemme dig for.
Skal vi ikke sige, at med det her, så siger vi, at det var det her afsnit nummer 100. Ja. Vi prøver at fortsætte. Måske, sidder vi her igen om 10 år, så har vi lavet 100 mere. Det må vi se. Nu slutter vi her, og næste uge er på tur med Klan. Men så tager vi tilbage til mig, som er ankommet til Varberg. Vi ses! Hej hej! Woo!